Goddag, Jens, der snakker her. Det her, det er en lille video, der prøver at hjælpe folk med at melde sig til på Doodle for opstarter, hvis man ikke har helt prøvet det før, for at nu sige det. Så jeg starter her på Facebook-siden for Amok, og vi kan se, at jeg har lavet et rigtig grimt opslag, hvor der skriver, at vi opstarter Doodle for april-maj, og der er ikke nogen, der har meldt sig indtil nu. Så man kan prøve at trykke på det link her. Det er det, der står med blåt, og så kan vi se, hvad der sker. Så sker det lidt, det tager lidt tid, så kommer vi over. Så er vi over i Doodlen, og man kan se, at her er jo tirsdag og torsdag og tirsdag og torsdag, og hvis man tager fat lidt godt, den skulle lige væk, den står generet. Så vi kan jo køre længere ud, hvis til alle de forskellige datoer, der er. Hvis man vælger sig til en dato, vi kan fx sige den 2. april, så kan vi sætte et kryds der, og hvis jeg kører også ved opstart den 9. april, så kan jeg prøve at krydse her, og så videre. Det kræver lidt manuelt arbejde, man skal bladre ind, vi kan også prøve at sætte en der. Når man har krydset det af, man gerne vil, og så lige understreger, at selvom der står, at Beate Jens har sat grønne krydser eller flueben hele vejen hen, så betyder det ikke, at vi har tænkt os, at skal vi opstarte alle dagene i april og maj. Det er jo egentlig bare en test for at se, om det virker. Og I kan også se, at you are the first participant to respond, så den er nede, det er bare sådan en fake, den der nede. Men nu vil vi krydse dem af, som vi gerne vil stå indenfor, og så prøver jeg bare at trykke på continue. Og her kan man så skrive sit navn. Jens Fake kan vi så skrive her. Og så kan vi jo bare skrive en mailadresse her, hvis jeg nu gerne vil se og få noget fra. Man behøver ikke at gøre det, men nu gør jeg det bare her for min. Men e-mailen er ikke interessant. Det der er interessant, at I skriver jeres navn ind, fordi så kan vi jo se, hvem det er, og så kan vi skrive ind i kalenderen. Så jeg submitter min vote her, og så kan jeg se alle afstemninger, og så kan vi lige pludselig se, at Jens Fake Organizer, jeg har 2 der, og resten er tom, og så var der vist, og jeg en lidt længere ude. Det var der måske ikke, jeg fik tryk på. Det gjorde nok ikke. Der er i hvert fald de der 2 første, som jeg trykker på der. Og jo flere, der melder sig ind, jo flere linjer kommer der med Jens Fake og Kurt og Elisabeth og Brian og hvad de her alle sammen i klubben. Når man melder sig til og gerne vil lige sætte nogle kryds der, så selvom der står et kryds i forvejen, som for eksempel her tirsdag den 9. april, så vil jeg foreslå, at man også sætter et kryds nedenunder, hvis man også godt kan den dag. Så man ligesom prøver lidt at ignorere de andre. Selvfølgelig er det også en god idé lige at kigge efter, hvis der er nogle dage, hvor der ikke er nogen krydser, og man så godt kan så sætte et kryds der. Men grunden til, at vi gerne vil have lidt overbud af krydser, det er, at vi så kan ligesom sortere lidt på det, så vi sørger for, at det ikke er den samme person, der får 3 tirsdage i træk, eller 3 tirsdag og torsdag i træk. Så stem rigeligt, som man siger. Men hvis I kun stemmer dem, I kan, så er det også helt fint. Men det er meget vigtigt i den her sag, det er sådan set, at vi får nogle opstarter, ellers så bliver det lidt kedeligt nede i Amok der. Så det var egentlig bare den film her, og så vil jeg skynde mig over, at jeg kan få slut denne optagelse her. Hej.